Siden 0-4-nælet til Arsenal, så har Swansea faktisk slået Liverpool. De har slået Southampton og Leicester på hjemmebane. Og de var så lige ved at få point oppe mod Manchester City, hvor der var en sen scoring 2-1, sikrede sejr til hjemmeholdet. Nu skal de så en tur op mod Chelsea, det suveræne tophold. Men er der gods nok i den her Swansea-historik, jeg lige har læst op til, at de kan drille topholdet? Til at overleve, tror jeg faktisk. Jeg tror, vi to nærmest med ens stemmeføring og oven i hinanden sagde, ja, at Swansea var det dårligste hold i ligaen. Ja. Det er godt, det er dem, der spiller, og os, der taler, vil jeg sige. Men de har jo virkelig vendt det rundt og er stærke. Jeg tror bare ikke, der er gods nok i til trods alt at udfordre Chelsea, der er en helt anden liga i toppen, også end de øvrige tophold, du nævnte, der er mere ustabile. Chelsea har et enormt topniveau og konstant højt niveau. Og så har de en Diego Costa, der også mod Swansea i den omvendte kamp var afgørende, scoret begge kampe der. I 2-2-kampen ved jeg godt. Jeg tror bare, at Chelsea vinder, og Costa scorer sådan et stille og roligt kombineret spil. Men det er jo ikke, fordi det har været de kæmpe store Chelsea-sejre her i de seneste uger, Jakob. Nej, det har det netop ikke. Ingen gang mod Wolves i sidste uge. Og Paul Klemmel har jo tilsyneladende fået gjort Swansea noget mere solid defensivt siden Arsenal-kampen. Og vi ser netop mod City, de kommer bagud allerede efter 11 minutter. Der er mange hold, der er kommet bagud efter 11 minutter mod City, og så er blevet fuldstændig kværnet. Det bliver de ikke. De får udlignet efter 81. Ender som jeg tager over livet, men trods alt kun 2-1. Jeg tror, de kan holde et eventuelt, vil jeg sige, nederlag i begrænset størrelse og spiller Asian Handicap plus 2. De har ikke tabt nogen af deres seneste 5 besøg på Stamford Bridge med mere end højst 2. Ja, pengene retur, hvis det bliver til 2-målsejr til Chelsea. Og den synes jeg faktisk også er rigtig attraktiv, fordi også ligger her i talestund på 1,69. Det er faktisk fint betalt på, at de slipper sted. Ja, jeg synes, det er flot. Så en Costa-scoring og en Chelsea-sejr. Vi skal bare ikke have den være alt for stor, hvis Jakob og jeg skal også have lidt penge med hjem.